Vi fortsætter vores tema tirsdag med en kvinde, der valgte en anderledes livsvej, og for hvem døden er en forløsning. Jeg ved, da jeg sidder på den bænk, hvor vor Herre tager fra. Jeg glæder mig da til at dø. Sådan skal du være, når du engang bliver stor. Hun valgte et liv fjern fra det, de fleste af os kender. Hun har aldrig fået det første kys, og hun fik aldrig sin egen familie. Jeg lever for Gud, med Gud og i Gud. Hun finder sin egen sti og et tilhørsforhold for livet. Som 19-årig bliver hun optaget i Sankt Hedvig-ordenen, hvor hun skifter det borgerlige navn Annelise Sørensen ud med søster Immaculata, Marias uplettede undfangelse. I 1944 flytter hun ind på Dalum Kloster i Odense, hvor hun stadig bor sammen med 6 andre nonner. Vi søstre, vi begynder her hver eneste morgen kl. 6. Så beder vi morgenbøn, holder betragtning, og så er der gudstjeneste. Præsten inden fra Odense kommer 6:15, og så holder gudstjenesten. Og så er vi gerne færdige ved 7:30-tiden. Så går vi selvfølgelig til morgenmad og så til jobbet. Dalum Kloster er i dag hvilehjem, og jobbet består blandt andet i at sørge for mad til de ældre beboere. Efter aftensmad så rekreerer vi, det vil sige, at vi hygger os og sidder og snakker lidt. Og klokken ved 7:30-tiden, der går vi så herover og beder aftenbøn, og så er vi gerne færdige sådan omkring ved 8-tiden, og så er dagen slut. Der er også tid til afslapning. Som regel så ser jeg en tysk serie, CDF. De har sådan en dejlig serie med, det er noget svensk, er det tit. Det er, og så det her Traumschiff, det ser jeg også. Og det er nemlig det onde og det gode, de kæmper altid, og det er altid det gode, det sejrer. En kristne rejse starter i det sønderjyske. Boede inde i selve Løgum Kloster. Hun kommer til verden i 1922. En helt almindelig pige, som bor alene med sin mor og far. Og da hun er 12 år gammel, gør en historie indtryk. Jeg læste han bogen Florence Nightingale, og den blev jeg meget betaget af. Og så sagde jeg det til mig selv, inde i mig selv, sådan skal du være, når du engang bliver stor. Annelise Sørensen vokser op i et kristent hjem, så troen på Gud er bestemt ikke fremmed. Alligevel gør det indtryk på hende, da hendes mor vælger at konvertere til katolik. Nej, men så var det jo, at en dag hos min onkel og tante der, så fortalte min tante mig, at min mor ville konvertere til den katolske tro. Og så blev jeg meget, meget ked af det og tudede. Alligevel fascinerer den katolske tro. Kørte min onkel og tante, da hun blev optaget, kørte med videre ind og var med til optaget. Og der så jeg så for første gang Hedvig-søstrene. Ja. Og jeg var meget betaget af det, men lidt sådan, det var jo noget helt nyt, fordi jeg kendte ikke noget til den katolske tro. Selvom søstrene har kaldt, har hun stadig en inderlig drøm. Jeg skulle have mange børn, men aldrig giftes. Og hvorfor jeg ikke skulle det ved jeg ikke, men børn, det skulle jeg have mange af. Og så grinede alle folk, og det var hver gang, der kom gæster i huset, så blev jeg spurgt til det. Og til sidst, da jeg blev lidt større, så var jeg lidt irriteret over det, så tænkte jeg, der må være. Men så havde jeg ført noget af, hvordan forplantningen foregik, og hvordan sex det. Og så sagde jeg kun, jo, jeg skal passe børn. Og sådan bliver det. Hun tager en pædagoguddannelse og arbejder i Sankt Michaels børnehave her i Kolding. I dag er børnene væk, men der er stadig en fra tiden dengang, som betyder noget helt specielt. Grete, hun har vist nok været omkring 9 år, tror jeg. Hun var lidt større. Hun er jo også min store pige, og hun kalder mig altid mor. Mor, hvordan har du det? Udover datteren er der også forholdet til ham.
Og jeg snakker med ham hver dag, det kan du tro. Jeg går i kirken og snakker med ham. Det er jo min brudgom. Søster Immaculata er ikke i tvivl. Han venter hende, når hun en dag kommer hjem. Nå, det glæder jeg mig da til. Og jeg ved, da jeg sidder på den bænk, hvor vor Herre tager fra. Jeg glæder mig da til at dø. Jeg håber heller ikke, det varer alt for længe. Jamen det der, jeg skal se Gud. Og jeg skal være sammen med ham hele evigheden. Jeg har jo viet mit liv til ham. Og hvad med dem, som ikke tror? Og der er noget, der hedder helvede jo. Det må jo være der, hvor djævlen hører til, ikke? Det ved jeg ikke. Det spekulerer jeg ikke så meget på. Det gør jeg altså nok ved, fordi jeg prøver på at gøre det gode. Selvfølgelig, efter min mening, det kan godt være, at andre ikke synes, det er det gode, men altså for mig er det vigtigt at gøre det gode og prøve på det. Det er ikke altid lige let, og det er ikke altid, det lykkes lige godt. Men prøve på det der i hvert fald, ikke? Fordi jeg vil gerne efterligne vor Herre, og han har vist, hvordan man skal være det.